Kapitel 5. Tre vidner og værket selv skal stå som et vidnesbyrd om Mormons bogs sandhed. Og se, jeg, Moroni, har efter min hukommelse skrevet de ord, som blev mig befalet, og jeg har fortalt dig om det, som jeg ikke har forseglet. Rør det derfor ikke i den hensigt, at du vil oversætte det, for det er dig forbudt, med mindre Gud sidenhen anser det forvist. Og se, du kan blive begunstiget, så du kan få lov til at vise pladerne til dem, som skal hjælpe med til at bringe dette værk frem. Og ved Guds kraft skal de blive vist til tre, og derfor skal de med vished vide, at dette er sandt. Og ved tre vidners mund skal dette blive stadfæstet, og de tre vidners mund og dette værk, hvor i Guds kraft skal vises, og også hans ord, hvorom faderen og sønnen og helligånden aflægger vidnesbyrd, og alt dette skal stå som et vidnesbyrd mod verden på den yderste dag. Og dersom de omvender sig og kommer til faderen i Jesu navn, skal de blive modtaget i Guds rige. Og se, afgør selv, om jeg har nogen myndighed til dette, for I skal vide, at jeg har myndighed, når I ser mig, og vi skal stå foran Gud på den yderste dag. Amen.